My name is Pierre Littbarski. I'm from the older times a player. Played with Morten Olsen. Was a pleasure. Hello to the Danish fans. Bad memories because you have beaten us in 82. Hopefully you not winning today, but I like the team. Du lytter til Mediano. Alle Medianos 75 EM-udsendelser præsenteres i samarbejde med Lego Danmark. Elementerne rasede. Kasper Hjulmand rasede. Overvar. De danske fans festede. Nu rejser de hjem. Det gør landsholdet også. Og EM Roadshow ved, hvordan det er at gå viralt. Vi dækker det hele i denne udsendelse. Roadshowet er præsenteret i samarbejde med sneakers og med BMW. Velkommen til Roadshowet på en lørdag i Dortmund, hvor Danmark skal spille en EM-knockout-kamp. En stor dag, det er det jo. Vi sidder ikke én, vi sidder ikke to, men vi sidder tre mand i podcast-studiet her på, hvad hedder vejen, Pynt? Jamen, det så jeg ikke, men jeg tog billedet, okay. Så jeg skal nok lægge billedet ud, så folk... Det er også fuldstændig meget. Rosenthal er der i hvert fald, Rosenthal, og Olbe ligger der. Olbe, ja. Ja. Og tredje hjulet, hvis man kan være så fræk at kalde tredje hjulet, det er ikke Markus, men vores gode kollega Kenneth. Hej, Kenneth Hansen. Hej. Fedt, at du vil være med. Jeg vil meget gerne være tredje hjulet i det her. Vi optager, som sagt, her lørdag eftermiddag. Der er stadigvæk en god del timer, 6 timer til Danmark går på banen på Signal Iduna Park. Hvad siger I til Dortmund indtil videre? Jamen, der er god stemning. Der er mange danskere. Der er endnu flere tyskere. Vi havde måske en idé om, at danskerne ville sådan være i overtal rent fodboldtrøjemæssigt. Men tyskerne er også kommet til med tog. Det er jo ja. ikke kun landsholdsfans fra Dortmund, der skal til den her kamp. Der er rigtig mange, der er kommet rejste til. Og så de jo ikke overraskende, at tyskerne er i overvægt, når vi nu er i Dortmund. Men der er mange af dem. Og så er der en eller anden fyr, der har fået en rød Golf, som man godt lige vil vise, hvor hurtigt kan. Ja, der kommer lige nogle biler forbi, og der kommer lige nogle scootere forbi, men sådan er det. Jeg troede jo faktisk, mit første indtryk var, at danskerne ville være overtalt herinde i centrum. Ja. Fordi da vi parkerer i vores vanlige P-huspynt, ja, så ser vi til at starte med kun danske landsholdstrøjer i et godt stykke tid. De første 15 fodboldtrøjer, vi ser, er vel danske, indtil vi så ser den første Florian Wirtz-trøje, som sidder på Pierre Littbarski. Ja. Simpelthen. Og derfor har der været en hel del tyskere. Og det var, ja, som I kan regne ud, det var Pierre Littbarski, vi hørte i starten. Ja, og det var derfor, han kaldte sig selv for Pierre Littbarski. Det var det nemlig. Hvad med dig, Kenneth? Hvad er dit indtryk af Dortmund indtil videre? Jamen, det er første gang, jeg er her. Ja. Det virker som en dejlig by. En fodboldby. Altså, man stiger lige ud af Hauptbahnhofen, og så ligger der et fodboldmuseum. Og vi så Dortmunds sponsor gennem de seneste 20-30 år sådan på to store bygninger hernede, så man får bare allerede plastret ind i hovedet, at det er en fodboldby. Ja, det er virkelig min fodboldby, ja, det her. Og du glæder dig til stadion, ikke? Du har ikke været der før? Nej, jeg har ikke været der før. Jeg ved ikke, hvordan jeg helt har det med, at det så ikke er en Dortmund-kamp, og den gule mur og alt det der, jeg skal ned og opleve. Men det håber jeg så, at jeg kan have til gode til en anden god gang. Jeg glæder mig sindssygt meget til i aften. Jeg glæder mig til, at Danmark kommer rigtig på udebane i dag. Også hvordan det bliver, fordi jeg synes godt nok, de danske fans har været gode i de 3 første kampe, men 6.000 officielt salg, og hvor mange bliver det så? Bliver det nærmere de 10, eller hvad det er? Men jeg tænker, at de nok skal sætte deres aftryk på kampen alligevel. Danmark kan vinde noget stemningsmæssigt ved at være koordineret i forhold til tyskerne, ja, som nok bliver lidt mere både de hardcore fans, men også bare almindelige tyske fodboldtilskuere, som måske ikke synger med på alle sangene, mens danskerne mere kommer til at stå i én blok. Det er mit sådan naive håb her. Jeg synes, de her timer her i byen har været anderledes end de andre gange, hvor det så har været altså danskere, der er kommet fra Danmark til en by i Tyskland, og så har det været slovenske, engelske og der har jeg helt glemt den sidste kamp. Det er helt vildt. Serbisk. Ja, serbiske fans. Tak. Hvor det ligesom har været dem, der har sat deres præg på byen, hvor der er lidt mere stille nu her. Ja, men jeg tror, hvis vi går ned og rammer nogle danskere senere, tror jeg. Ja, hvis vi går ned i den park, hvor de mødes lige nu, så er der helt sikkert gang ind, at der bliver nok sunget om, at man tror, at kampen er 4-0 eller sådan noget. Vi har lige spist frokost på Little Italy. Erling Haalands stamsted. Ja, jeg synes jo, vi rammer et fint tema, fordi vi var jo Little Tokyo i går. Ja.
i Düsseldorf. En meget forbløffende oplevelse at gå rundt der. Bare dig og mig? Ja, og nu er vi så i Little Italy i Dortmund. Og ja, vi diskuterede det der med, om Erling og Jaden, de rent faktisk har siddet derinde og fået en Hawaii en gang imellem. Og snakket om træningen og sådan noget. Der hang i hvert fald et par trøjer, og de var generet, så det var sådan lidt... Det kunne da godt være... Lidt meget brød i pizzaen til, det er sådan en fodboldspillerpizza, tænker jeg. Jamen, det var også en napolitansk, ikke? Napolitanske pizza er lidt ja. Mere tykke. Ah, okay, ja. Ja, vel, ja. Så hvis du jeg får tror, de har været der. Men ja. det er fordi, den historie kan jeg også bedre lide. Jeg ved det ikke, men jeg kan bedre lide historien om, at de har siddet derinde og spist, end at det bare er to trøjer, som ejeren tilfældigvis har fået fat på. Tre trøjer, Rafael Guerrero hænger også derinde, ikke? Ja. Vi har nævnt podcast, eller vi har nævnt Little Italy tidligere, fordi Markus og jeg er gået forbi, da vi har været i Dortmund. Ja, og så var det jo sådan bevis på, hvilke afkroge man kan være, når tre gode venner og tre fodboldinteresserede kolleger sidder og snakker. Fordi lige pludselig så er vi tilbage ved en landskamp for 16 år siden, ikke? Jo. Der var mange danskere, der var inde for pizza også, og der sidder så fire danskere over ved et bord i forskellige trøjer. Og kvinden i selskabet, hun har nummer 24 på ryggen, og så står der Randrup. Og nu har vi jo hørt meget om, ja, nu havde vi Nikolaj Stokholm med her den anden dag, som en sjov trøje. Og der var vi alligevel sådan, okay, Randrup. Den er virkelig off the beaten track. Men vi kunne så også godt se, at det var en ny landsholdstrøje, så vi var sådan lidt, okay, er det en Brøndby-fan, der vil mindes, eller hedder hun simpelthen bare Randrup? Og hun hed bare Randrup. Ja. Og det var jo så fint, som det var. Og hun havde trøje nummer 24, fordi det var EM24. Ja. Og de så ud som om, at de hyggede sig, og de glædede sig gevaldigt til kampen i aften. Der var god stemning, og ikke noget videre at snakke om Anders Randrup derfra. Men så kunne vi jo så overtage. Ja, det kan vi nemlig. Hvis man nævnte for sjovt det der med, altså, hvad de 24 var for noget, at han sagde, skulle man have... Det lød som om, det var alder. Partneren, der havde købt trøjen til hende, ikke? Og havde været meget uenig om, hvad der skulle være på rygnummer, fordi de syntes, det var en dårlig idé, hvis der skulle stå fødselsår på. Det var ikke sikkert, hun ville synes, det var en god idé. Og så endte de så med 24, fordi det var 24 var mit indtryk. Det viste sig så at være den ene datters fødselsår, så nu var hun sådan, det er fordi, det bedre kan lide mig. Altså, det var en ren ballade, en fed trøje, og ja, udgangspunkt til de snakke, man lige pludselig kan få, fordi så kom vi til at snakke om Anders Randrup og hendes ene landskamp. Ja, og det er jo sjovt med de her specielle landsholdskarriere og landsholdsoplevelser. Jeg har skrevet en artikel til et andet medie her i går er det vel, den blev publiceret, som vi har haft liggende et stykke tid. Til Bold. Ja, omkring Jonas Knudsen, som jo simpelthen spiller sin fjerde landskamp for Danmark, som er en 8-dels-finale ved VM. Og hvor var det, det var han? Næsten i Novgorod. Nej, ja, det er rigtigt, ja. Går vi nok til at snakke om lidt senere. Hvor han simpelthen spiller 120 minutter mod Kroatien i sin fjerde landskamp. Mm. Men så langt kom Anders Randrup aldrig. Nej. Han fik én. Ja. Og det var... Jeg kan lige finde datoen, den sidder jeg med her. Det var den 26. marts 2008. Kender du Gus modstanderen? Ja, du havde en mistanke om modstanderen. Jeg sagde bare, at det ville passe rigtig godt ind i fortællingen, hvis det var mod sådan et østeuropæisk hold. Ja, Tyrkiet. Og det er en venskabskamp i Herning, hvilket også er... Ikke at nu skal det virkelig ikke være et tema for den her podcast, at vi basher stadion i Herningpynt, men det er sådan, hvis man nu havde skulle spille en landskamp, så havde det været federe, at det var på Wembley, eller i Idrætsparken, eller i Parken. Ja. Men det bliver så en venskabskamp i Herning for Anders Randrup. Og han er en af fem indskifter i den her kamp. Per Krøldrup på 28, Kenneth Perez på 33, Niklas Jensen på 33, Mikkel Thyssen på 23, og så er der altså Anders Randrup på 19 år. En stor karriere ligger foran det her unge forsvarstalent. Landsholdsdebut som 19-årig får... Hvor meget får han? 25 minutter i den her kamp. Ja. Og så fik han aldrig flere landsholdsminutter. Og nu er karrieren stoppet, så nu får han ikke nogen. Og det er så vildt, den der... Han har siddet der i sin trøje og tænkt, nu begynder det. Ja. Nu kører vi. Og han har jo en fin fodboldkarriere. Altså, han har spillet for Brøndby. Han har været på udlandsophold, i hvert fald i Sverige, kan jeg huske. Går, ja. Og vender tilbage til, og spiller. Kommer han tilbage til Superligaen med Vejle? Nej, han er ikke i Superligaen, som jeg husker. Han er i Hvidovre efter. Det er Hvidovre, ja. Det er Hvidovre, ja. Men altså, har jo kunnet leve af at spille fodbold i mange år, og altså, han boede jo faktisk lige ved siden af mig på Frederiksberg, hvilket var så lidt kontroversielt, fordi han er sådan en Brøndby-sponsoreret bil. Og det er jo godt nok lige midt i FCK-land, det der med den.
der skete ikke noget med den, men jeg kan bare huske, det var sjovt, den holdt altid ude på gaden. Stod der Randrup og Brøndby. Ja. Men ja, så, som du lægger op til, Pynt, når man får landsholdsdebut som 19-årig, så skal det jo være vejen til en kæmpestor karriere, og Spanien og Italien og 75 landskampe og sådan noget. Og det fik han så ikke. Og det kan man sige, det var ærgerligt, når han nu startede så tidligt, som han gjorde. Men det mindste fik han en. Ja. For der er jo 1000 andre danske fodboldtalenter med hæderlig karriere, som aldrig nogensinde kommer på landsholdet. Ja, for det vil man jo trods alt stadigvæk sidde tilbage med at tænke. Altså det der, vi tænker, han tænker, at det her, det var bare begyndelsen på det. I stedet for, at han sad efter 25 minutter, og først lader han komme og tænke, nå, det var nok det. Ja. Altså, men hellere det første, ikke? Jo, helt klart. Jo, og det, altså fodboldspillere har jo en gigantisk selvtillid. Det er jo noget af det, der løfter dem til at kunne bedrive de ting, som meget, meget få kan. Udover, at de selvfølgelig også rigtig gode til at spille fodbold. Men du skal altså også bare have en mental tro på, at du kan. Og jeg kan tydeligt huske fornemmelsen af at møde Daniel Agger nede i Athen, efter de havde tabt Champions League-finalen med Liverpool i 2009. Det lyste simpelthen bare ud af ham. Det var ærgerligt. Vi vinder den næste. Men altså, det skete bare ikke. Og han spillede aldrig en europæisk final igen. Nej. Så vil jeg så sige, nu er det godt husket, Kenneth, med Tjekkiet. Men hvis vi ligesom trækker den videre og tænker Danmark mod Tjekkiet, det var jo en kvartfinal ved EM i 2004. Ja. Men vi spillede vi ikke også Wales og så i 21? Jo. Ja. Jo. Vi spillede kvartfinal mod dem i 21. Ja, det er rigtigt. Det siger noget om, hvad min tankegang er. At jeg går tilbage til 2004. Ja. Fordi kan vi finde en lille tendens i det her, at vi simpelthen ender med at kigge på den her trøje med Randrup bagpå, som så ikke er Anders Randrup, når frem til, at han spiller en landskamp i Herning mod Tjekkiet, som Danmark slog i EM-kvartfinalen i 2021. Frem til, om det er et tegn på et eller andet, det her. Jamen, det er jo det, jeg er ude i. Ja. Det er jo det, jeg er ude i. Kan I godt se den? Jo. Jeg synes, det er en stor kirke på vejen heroppe. Ja, jeg synes, den er helt tydelig og helt logisk. Mm. Ja, lad os da håbe det. Og 4-0-sangen, den kommer fra Wales. Og ja, den kommer fra... Den kommer fra åndelsfinalen. Så lad os hellere tage det som et tegn fra 21-slutrunden, end den der begyndelsen af 0'erne, ikke? Ja. Der var det over efter en halvleg. Ja, præcis. Ja, der blev det 3-0, ja. Og ham, Milan Baros og alt det der. Det var tålt. Ja. Men det leder, vi skal lige sige, målscorerne i den her kamp, dem skal vi lige have med. Fordi den her 1-1, Anders Randrups 1-1-kamp og eneste landskamp. Niklas Bentner til 1-0, Jan Koller til 1-1. Det føles bare helt rigtigt. Lugter det her to hovedstødsscoringer. Gør det. To indlæg fra højre siden, og så, og så ind i kassen. Men jeg kan ikke huske kampen på den måde. Men det leder jo meget godt ind i det, som jeg egentlig tænkte, vi skulle sidde og snakke om på det her gadehjørn med alle bilerne, der gasser op lige, når de kommer forbi. Der kommer en med et tysk flag om skuldrene der. Der går en gut i den lyserøde tyske landsholdstrøje. Det er ikke en gut, det er en kvinde. Ja, det er da en mand. Han er da i hvert fald fuldstændig kamp med landsholdstrøje. Nå, jeg tænkte på hende, der går derover, som er en lille pige. Nå ja. Som er den samme landsholdstrøje. Den lyserøde lilla landsholdstrøje er meget populær. Det er simpelthen den hurtigst sælgende landsholdstrøje i tysk landsholdshistorie, da de kommer ud med den. Ja. Og jeg tænker, vi måske kommer til at snakke lidt mere om det senere, fordi jeg har læst et par artikler om det i dag også. Altså det her boost, som det tyske landshold har fået på bare 3 måneder. Altså for 3 måneder siden, der var det tyske landshold bare, alle var bare allersidst forbi. Der var ingen, der gik op i noget som helst. Og så rammer de den bare, og så løfter det sig, og løfter, og løfter. Men jeg synes jo stadigvæk, at det ikke er 2006-vibe endnu, fordi der er altså ikke så mange tyske flag, der hænger, der er ikke så mange tyske flag på bilerne og sådan noget. Det kan være, det kommer, hvis det godt forbedt bliver en kvartfinale for dem. Men det er... Jeg synes, det er sjovt med den der lyserøde trøje, at den bare virkelig bare har ramt os. Og netop det der med, at der kom en gut med hans kæreste, sådan stor fyr, ikke? Og stramt t-shirt, ikke? Og så kommer der en pige på, hvad? 11-12 år med den samme trøje på, ikke? Så den rammer virkelig bredt. Og det er også en flot trøje. Og på sjov trøjetryk, altså der er mange, der har Mittenstadt bagpå. Ja. Det var måske lige ham, jeg havde tænkt, man skulle støde på først, og så heller ikke her, hvor vi ikke er i Stuttgart eller lignende. Nej, det er rigtigt. Ja. Og det er noget andet, der hænger ud fra den bygning, vi sidder op af, en tyske flag. Ja, det er godt nok en styret bygning. Ja, jeg så tænker, hvad er det egentlig derinde? Der hænger sådan nogle gutter i nogle vejer ned. Sådan nogle, Jamen, det er gamle arbejdere, en eller anden art, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Jeg ved det ikke. Det er nogle statuer i hvert fald. Bjergbestiger eller et eller andet. Og kæft, det er fedt sted, vi har valgt at optage her. Ja. Og i øvrigt, tusind tak for at lade mig komme igennem med jeg synes, jeg selv en rigtig glidende overgang til det, jeg gerne vil tale om. Men så skulle vi lige tale om statuer og landsholdstrøjer og dit og dat. Det var nemlig det her med, at vi sidder og leder efter positive vibes for det danske landshold. Ja.
i en kamp, som vi jo skal dække rent arbejdsmæssigt. Mm. Kenneth, kan du ikke lige beskrive, hvad du skal i aften? Jamen, jeg skal ind sammen med en fra Tyskland, sådan som han er. To observers hedder det fra hver af de lande, der spiller. Så det er sådan, som mit EM har foregået, og også de foregående slutrunder. Man rejser sammen med en person fra det land, som Danmark spiller imod. Og så skal man ind og lave et stykke arbejde derinde til sidst. Sende en rapport videre op i systemet. Ja. Så vi skal jo alle sammen på arbejde i aften. Ja. Men vi skal på arbejde med noget, som vi jo alle sammen har et forhold til, og haft et forhold til, siden vi var små børn. Fordi det danske landshold, det er jo noget, som langt de fleste danske fodboldfans har et forhold til, et emotionelt forhold til, en interesse i. Og i dag skal vi så dække dem som journalister. Og det var et emne, jeg tænkte på i morges, fordi jeg talte med Ida derhjemme, og hun spurgte mig så, om jeg var nervøs for kampen i aften. Og så er jeg sådan, nervøs? Næh, det eneste jeg tænker på, det er, hvad vi skal tale om i podcasten, hvordan vi skal bygge den op og sådan noget. Så det var sådan, det var egentlig bare for at lige sådan have sådan en snak om det der med, og hvordan I har det med at skulle arbejde med noget, som hvis vi ikke arbejdede med det, vil vi måske sidde og heppe på det danske landshold. Det har jeg da gjort i hvert fald mange gange. Ja, jeg synes jo, og det skal ikke blive for negativt, men det er jo lidt ærgerligt på en eller anden måde, fordi den der nervøsitet er taget væk, fordi det er blevet arbejde. Jeg har sådan en Facebook-gruppe med vores madklub, hvor at jeg ved, at de skal noget i dag, lørdag, en oplagt dag, hvor man mødes og griller og får nogle øl og sådan noget her. Og det kan man jo så ikke være en del af, men man skal også samtidig ud på, hvor voldsomt privilegeret man er og heldig man er til, at man kan følge de danske landskampe rundt omkring i det store udland, ikke? Ja. Men der er taget det der væk fra, jeg kan huske, 6 år gammel EM-finalen, hvor man så det første mål, og så rendte ud og replikerede den ud i Anders' forældres baghave, og ikke så resten af kampen. Man fik bare lige vide, nu fører vi faktisk 2-0, og I tog CV ind på Rådhuspladsen og alt det der, hvor jeg tænkte, det kunne jeg godt nok godt tænke mig. Mm. Og så har man faktisk været så heldig, at nu kan man det. Ja. Men jeg stod der alligevel, da jeg så danske fans juble over Morten Juhlmanns mål mod England, og tænkte, ej, hvor kunne jeg godt drikke en af de fadler, der blev kastet der, i stedet for at ligesom være med til det, frem for at jeg stod lidt distanceret og kiggede på, og ikke følte, man var en samme del af det fællesskab, som alle danskerne er hernede. Ja, men er der måske også en lidt græsset grønner på den anden side over det? Afgjort. Fordi afgjort. Jeg har da også, for eksempel til 2021, der dækkede jeg jo 2 kampe i udlandet, det er Wales-kampen og kampen i Baku. Og der kan jeg huske, at jeg tænkte sådan, hold kæft, hvor må der være fedt i København lige nu. Det vil jeg gerne. Altså, sikke en fest, der har. Vi så billederne derhjemmefra, hvor meget det gik amok, ikke? Og sammenligninger med netop med 92 og så videre. Og det var jeg ikke en del af, fordi jeg var på arbejde. Men hvis jeg havde været derhjemme og set kampen i det der, så tænkte jeg, ej, prøv at tænke de danskere, der får lov at være på stadion. Så det er jo også en del af det, ikke? Det er rigtigt. Det er rigtigt. Men meget fint beskrevet, Kenneth, omkring sådan velsignelsen og forbandelsen i vores job. At vi jo sidder der og er på jagt efter, hvad den overraskende vinkel, hvad er den sjove historie her, som der ikke er nogen andre, der har set, og det er den, vi går efter, og hvem ser hvordan ud nede i mix-zone og sådan noget. Altså, alle de der ting, som vi har med os, der gør, at vi jo aldrig bare lader os glide hen i kampen og leve os ind i kampen. Men selvfølgelig, altså, hvis Danmark scorer til 2-1 i 88, jamen, så er det der no cheering in the press. Altså, det bliver ikke georgisk, vel? Men, altså, man laver nok lige, altså, Jeg mindes at have fået fortalt, at da Danmark de scorer til 2-0 i Göteborg i EM-finalen, der rejser Per Høj Hansen så op. Så det sker altså. Så hvis Danmark når til EM-finalen, så kan vi juble. Men, ja. Altså, jeg kommer jo til at juble, uden at tænke over det, da Danmark scorede mod Slovenien. Da Eriksen scorede mod Slovenien. Ej, som du outede mig for i en podcast. Men det er jo også fordi, at altså ja, vi er danske journalister, og steder vi observerer neutralt og objektivt osv., men selvfølgelig, vi har set så mange landskampe, og vi har følt og levet med det, før vi blev journalister. Og det rammer jo også. Selvfølgelig gør det det. Det ville være dybt unaturligt, hvis det ikke gjorde. Det ville virkelig være koldt, hvis vi bare sad og var ligeglade. Lige præcis. Vi snakkede jo om de georgiske journalister forleden dag, og sagde, at det ser man ikke med Danmark, med landsholdstrøjerne på. Hvorefter jeg så fik tilsendt et billede af den gode gamle sportsredaktør på Horsens Folkeblad, Tommy Poulsen, til VM i Mexico, der bare sad i landsholdstrøjen på forreste række til en pressekonference. Ja, det var en anden tid. Det var en anden tid. Men det var også er der noget inde i jer, der bare en lille smule, når I sidder i aften og skal kigge, at hvis det der mål kommer med 2 minutter igen, og den ordinære tid til 2-1, at I så gik full Georgien-style? Altså, nej. Har lyst til det?
Nej, det tror jeg ikke. For vi skal også, der er lige en anden ting, det er det der med, fordi det er jo også et privilegie at sidde i den situation, vi så sidder i. Altså, vi får jo løn for det her, og at være til de her kampe. Og noget af det, man virkelig har lyst til efter en af de store landskampe, det er også at tale med folk om det. Ikke? Mm. Og vi kan sætte os ind i et podcaststudie, eller et lejlighed i Grusenbaum, og tale om det. Og der er folk, der gider lytte til det. Ikke? Altså, vi har muligheden for at dissekere den her landskamp og være med til at bygge et narrativ op omkring det. Og sådan noget. Og det er jo en vanvittig privilegeret situation at være i, som jeg er meget taknemmelig for. Ikke? Jo, helt og med hensyn til det der med at juble, at der kan jeg fortælle en lille sådan, det dobbelttydige i det for mig. Fordi jeg kan huske, der er ligesom tre stadier i det for mig. Til den føromtalte kamp ind i sin Novgorod. Da Danmark spiller VM 8-delsfinale mod Kroatien der kommer vi jo foran 1-0. Vi, siger jeg. Danmark kommer foran 1-0. Sanka scorer efter et af Jonas Knudsens lange indkast. Ja. Og der går jeg straks i sådan logistik-mode. Så er jeg sådan, okay, hvis Danmark går videre, så skal jeg jo faktisk blive herovre. Jeg har ikke flere rene underbukser. Jeg har pakket præcis til, at der er nok til den dag, jeg skal hjem. Jeg har måske et overskydende par. Så skal jeg finde ud af, hvordan jeg skal få vasket. Og jeg skal også finde ud af at booke et hotelværelse til der, hvor Danmark skal spille kvartfinalen. Hvor det henne og sådan noget. Så det bliver sådan ren logistik. Og så var det først senere hen. Det var faktisk, da Luka Modric sparker straffespark, som smager et eller andet redder. Hvor det bliver sådan, wow. Det er et stort dansk fodboldmoment, det her, som jeg lige har overværet, som jeg har været på stadion til. Og der kom sådan følelserne ind over mig. Og det gjorde de også lidt, da jeg var til Danmark-Tjekkiet i Baku i 2021. Der fik jeg en lille smule tårer i øjnene. Det var ikke noget, jeg selv ønskede at få, men det fik jeg en lille smule, da Danmark scorede og var tæt på at spille sig en EM-semifinale. Også fordi de havde været så følelsesladet hjemme i Danmark med de tre opkampe op til, som jeg meget sigende havde været til stadion, og på stadion set som fan. Ja. Og så det tredje stadie for mig er, der var 1% af mig, som frygtede, at Danmark ville vinde det hele i 2021. Fordi jeg var socialist på Tipsbladet, og så er jeg sådan, hvordan fanden skal jeg nogensinde som journalist skrive de artikler, lave den udgave af Tipsbladet, der kan retfærdigt, eller der sådan helt kan måle sig med den præstation, som Danmark har lavet ved at vinde EM. Hvordan kan jeg ramme de højder? Ja. Det var jeg nervøs for. Så derfor var der sådan 1% af mig, der sagde, hvis Danmark røger ud i semifinalen til England, så er det okay, for så har jeg det mindste ikke den der enorme arbejdsgave for mig. Det var præventiv præstationsangst, du havde der. Helt vildt. Ja. Nå, vi lavede jo 25 års jubilæumsnummer efter EM 92, hvor vi genoptrykte Per Øje Hansens finalereportage. Og det er jo ikke en af hans bedste. Nej, overhovedet ikke. Og det må have gjort ondt på ham, for han har sikkert også godt kunne mærke, at han ikke ramte den. Ja, og han havde en uge til at lade skrive den, fordi Danmark spillede en fredag, som vi talte om i går. Men det er jo, altså, du skal lave noget, som er bedre, end du nogensinde har lavet før, fordi der bliver posteret noget, der er bedre, end du nogensinde har set før. Og det kan bare være svært at gøre på kommando. Det bliver, altså det der med jubel omkring landsholdet, og sådan, når man sidder op på pressepladserne. Altså jeg var helt op at køre til Tyrkiet Georgien. Med den afslutning, der var. Ja. Med de der stolpeskud og sådan noget, ikke? Og så havde sådan noget krøllet mig sammen på pressepladserne og grinede og var sådan helt... Fordi det var så vanvittigt. Men det var jo bare fodbolden. Ja. Altså fodboldens spændingsniveau, der bare tog mig derop. Og det kan sagtens ske i aften også. Og så er det fodbolden, der får mig med. Og så er det så det, at det er Danmark, der er involveret, der måske lige trækker den 5% yderligere op, ikke? Men det er klart, at hvis man havde siddet derhjemme i godt selskab og fået nogle øl og så videre, så vil fornemmelsen jo være noget helt, helt andet. Fuldstændig. Men altså, nu har vi også set, ikke? Altså, det er jo ikke sådan, at vi sidder jo ikke her, vi tre med forventninger om, hvor skal vi se kvartfinalen henne? Nej. Eller hvor skal vi se Danmark i kvartfinalen henne? Det er jo godt, vi skal se kvartfinalen, men det vil godt nok være overraskende, hvis det lykkes. Skal vi måske begynde at bevæge os ud og finde nogle danske fans og se, om hvad deres forholdning er til den her fodboldkamp, der skal spilles i dag, er? Vi skal have præsenteret vores partnere først. Og partnere på Roadshow, det er BMW. Og du kan booke en prøvekørsel af den samme model, vi kører rundt i BMW i5 Touring, via link i show notes. Og så er EM Roadshow også præsenteret i samarbejde med Sneakers. Det er i samarbejde med Sneakers, at vi kører dagens selvmål. Og mens vi har dig, Kenneth, vil du så ikke fortælle om dagens selvmål? Jo. Jeg kan starte med den ene, og så har jeg faktisk en mere. Jamen, lad os få begge to. Som jeg ikke har briefet om. Men nej. Den selvmålet for mig opstod på vandreturen væk fra
stadion i München, som jo ligger 8-9 km fra centrum, i hvert fald også fra min seng. Og det var en klokken 21 kamp, det vil sige, at det er lige hilser på jer kort, der er klokken lidt over 23. I skal til pressemøde. I havde jeres dejlige bil holdende ned under stadion. Men jeg vælger så sammen med min serbiske ven at gå lidt, fordi vi skulle simpelthen væk fra, der var så fyldt med mennesker, 70.000, der skulle væk derfra. Mm. Så vi valgte den der strategi med at gå lidt, og så finde en station lidt længere derfra, og så håbe på, at det var halvtom vogn, vi blev mødt af. Og det lykkedes også meget godt. På vejen derhen, der mødte så sådan en flok, hvad var det, 4-5 danskere, der havde fået en øl. Måske også lidt mere end en. Men de var vældig søde og rare. De sagde faktisk, at de var meget glade for at lytte til Mediano, også til roadshow, til generelle udsendelser og sådan noget. Snakker lang tid frem og tilbage om Mediano, det er fandme fedt, og tak for det, og meget taknemmelig og sådan noget. Så står de så af på et tidspunkt, skal ind og have noget og mad og drikke og sådan noget, og så siger han så sådan, med alle de dygtige folk, der er sådan noget, men jeg skulle altid bedst kunne lide dig, Sture, siger han så. Efter vi har gået og talt sammen i 10-15 minutter. Oh. Og jeg får ikke rigtig mulighed for sådan at rigtig besvare den, uden at bare sige, men selv tak, tror jeg. Og så må man jo, det må være op til lytteren, hvem der har lavet selvmålet. Ja. Om det er Kenneth for sin branding, eller vores gode ven lytter. Tak til dig derude, lytter. Jo. Ja, det var altså Kenneth, du mødte. Det var fandme sjovt. Kom så, Divi. Og skal man sættes, eller tages fejl med en, så Sture Sandø ikke den værste. Nej. Bestemt ikke. Og hvad var den anden? Havde du en mere, sagde du? Jamen, det var også bare sådan lidt faktisk meget on-brand i forhold til sneakers. Det var min transporttur ned. I jo kørt for jeres dejlige Airbnb-lejlighed. Ikke så langt. Jeg har været lidt længere undervejs. Fredag kl. 23.54 satte jeg mig ind i et nattog på Københavns Hovedbane med et lille mellemstop i Hamborg. Og det var jo booking på first class nattog. Det lugtede måske lidt af, at man skulle have sådan en sovecoupé, så man faktisk kunne få tanket lidt op på søvn, inden man skulle ind og se kamp og arbejde og sådan noget. Men det var tre stole over for tre stole i sådan en kupé, hvor vi sad seks mennesker på, hvad der svarer til en lille tv-stol og sådan noget. 3-4 kvadratmeter og sådan noget. Meget, meget søde og rare folk. Der sad så to ældre herrer ved siden af mig, til højre for mig. Der starter med at knap en flaske rødvin op, da vi triller ud for hovedbanen. Og han snakker så om det her med, at jeg hører lidt om, hvordan de skal derned og sådan noget, og siger sådan, at jamen, de tager jo simpelthen bare et stræk. Så de kører ned Hamborg klokken 6, Dortmund klokken 9, herind. Det er sikkert et sted i byen nu her, sidder afsted uden at have sovet mere end de der 2x20 minutter, det kunne blive til. Og så skal de ind hjem igen med tog efter kampen. Så jeg ved ikke, hvor mange timer vi når op på uden søvn, men det er meget godt gået. Ja. Og han nævner så på et tidspunkt, jamen det var simpelthen fordi, at hotelpriserne var så opskruet her i byen, så de sagde det, at det gad de ikke engang at jagte. Og så nævner han så på et tidspunkt, at han var også til Champions League-finalen i Kiev mellem Liverpool og Thomas Pynt. Madrid. Ja, var det det? Hvor han sagde, at der var det også så opskruet, så der sov han faktisk heller ikke, mens han var derhenne. Men der havde han billet til kampen, og der siger han så siger han sådan, Champions League-finalen, der har hørt det. Det kan godt også tage om sig med, hvad det koster sådan en billet til det. Men det var ikke så slemt. 500 kroner, sagde han. Men han blev tilbudt på dagen 38.500. Og det valgte han at sige nej, så sagde han, hvis han har fået den mulighed i dag, så har han måske sagt ja til det. Men han sagde, det var bare sådan lidt med selvmålet også, det der med 38.500. Det er satanede mange penge, ja, for en fodboldbillet. Ja. Men han sagde nej til det, fordi han hellere vinder den her oplevelsen. Ja. Var han Liverpool-fan? Eller? Ja. Ja. Og så gav han mig en sneakers, mens vi sad og snakkede. Sådan. Nå, det var sådan, det var. Ja. Jeg kom til at tænke på, når du nævnte, at jeg drak rødvin. Jeg vil så bare sige, at jeg havde engang taget toget hjem fra Nissen i Novgorod i Rusland, hvor jeg tog det hjem til Moskva. Og der var det ikke rødvin, min medpassager i kupéen, han sad med. Han sad og spiste brie direkte fra pakken. Ja. Og bare så og lå og læste tegnestager, og så spiste han bare, taget bare tykket direkte af en brie. Det var altså en vibe, vil jeg sige. Det er en dejlig sovekupé. Ja. Og det der med de 38.500, altså jeg synes jo, det er klart, nu ved han så, at de ikke vinder. Men altså jeg har en kammerat, der har haft den samme oplevelse, som havde køber altid billetter til den sidste hjemmekamp for Manchester United hvert år, og køber den tidligt på sæsonen. Og så står de med de to, ham og hans søn står med de to billetter til Alex Fergusons sidste hjemmekamp. De kan jo simpelthen sælge de her billetter for så mange penge. Men han vælger at sige, nej, nu skal vi to ind og have den her oplevelse. Det er meget vigtigere, end hvad vi kan få af penge. Og det har han ikke fortrudt. Men altså, der kommer også på et tidspunkt, der er jo nok en eller anden, der er jo nok sådan et eller andet kursystem, hvor et eller andet sted, hvor den ligesom knækker, ikke? Hvor man siger, okay, jamen, så bliver vi nødt til at gøre det, ikke? Men ja. Jeg kan godt lide, at han tog kampen og ikke
og ikke pengene, og han kunne alligevel kun have fået et hotelværelse på netter i Kiev for de penge der. Jeg kan godt huske de der hotelpriser i Kiev. Det var gange 10 eller gange 20, de kørte der op i, mand. Det var vanvittigt. Vi tager lige en enkelt lyttermail. Hej, først og fremmest tak for et genialt dagligt indspark fra Tyskland. Alle de gode fortællinger kan virkelig noget, og det er personligt det eneste, jeg følger med i fra Tyskland, ud over selve kampene. Efter historien om Sebastians georgiske ven, bliver man jo for eksempel bare mega glad, når man så ser dem slå Portugal og gå videre. Jeres tur rundt i især ro har også kun bekræftet mig i, at det er en fejl, jeg ikke har været dernede endnu, apropos det med at sælge billetter. Nå, men nu til selvmålet. Jeg vil gerne nominere Fodbold Danmark fra Intelligensserien til mandagstræneren for hele slutrundens selvmål. Det er sommer, vejret er overvejende godt, og Danmark er til EM. Alle ingredienser til en fodboldfest, men alligevel er det kattejammer over spillet og udtrykket hele vejen rundt. Også selvom materialet til denne slutrunde er ret med. Folk har næsten non-stop hyldet over spillet, siden Ricardo så mos, så måske Danmarks niveau bare er at være middellandshold ved 4 ud af 5 slutrunder. Så hvorfor ikke huske os selv på, hvad fodbold også handler om, at have en fest, nyde hver kamp og dele øjeblikkene med venner og familie og dyrke vores fællesskab om fodbolden. Jeg har selv haft 3 fantastiske aftener henholdsvis med hele familien på besøg til grill og ud at drikke øl med gutterne. Vi vil gerne vinde og se flot fodbold. Men var fodboldlivet ikke federe, hvis vi også husker at nyde fodbold hverdagen og nyde fællesskabet? De bedste hilsner, Thomas Nygaard. Ja. Og det er jo rigtigt. Men altså, fodbold laver mange ting, og det er da det ene af tingene. Jeg synes jo også, det, altså analysen er også interessant, og historien om de enkelte spillere er også interessant, og følelserne, når du sidder sammen i fællesskabet, er jo i bund og grund selvfølgelig det vigtigste. Men det vil også være... Jeg vil savne det andet, hvis det ikke var der. Helt sikkert. Men jeg vil give Thomas ret i, at intelligenserne, analysen og ønsket ambitionen om noget bedre må ikke være på bekostning af, at man rent faktisk husker sig at have det sjovt med en EM-knockout-kamp. Lod vi egentlig ikke frem til en eller anden sen nattetime, at det danske landshold i virkeligheden er ret meget ligesom OB? Det har jeg glemt. Det har jeg simpelthen glemt. Der kommer 3 lilla, skorstræk, lyserøde fodboldtrøjer derovre i øvrigt. Jo, men det der med 4 mesterskaber på 30 år, ikke? Sådan, det lykkes en gang imellem, og så skal vi bare nyde det, og ellers så bliver vi nummer 5 eller nummer 8, og så selv en gang rykker vi ned. Der må jeg jo minde om Michael Jøden, som i øvrigt laver, som du laver, vi skal lige have samlet tråden igen til laver Hvid Røg sammen med, som jo siger det der med, at i fodbold, der skal man sælge skinnen, før bjørnen er skudt. Ja. Altså, når der ikke er ret mange snapse, så skal man eddermame huske at drikke snapsene, når de er der og holde en fest. Ja. Så jeg synes, vi skal gå ud og se nu, og se, om danskerne ikke holder fest et eller andet sted her i byen. Kenneth, tak fordi du var med. Det er mig, der takker. Jeg tror, du vil sige, at vi skal ud og drikke nogle snaps. Det føles som meget lang tid siden, at vi startede dagen i Dortmund med at møde Pierre Libarski. Ja. Fordi det er meget lang tid siden. Det er det også, ja. For der er også sket rigtig, rigtig mange ting på de 15-16 timer, det vil... Nej, 15 timer, der vil løbe op i efterhånden. Ja, det lyder rigtigt. Klokken er 3:15 om natten. Ja, vi sætter vel en form for roadshow-rekord i dag, gør vi ikke det? Jeg tror, det er det seneste, vi er startet med at optage. Som altid, så sørger vi jo for, at I har optagelsen klokken 6 om morgenen, eller udsendelsen klokken 6 om morgenen, så I kan for så vidt være ligeglade, og det skal I også bare være. Men for os er klokken nu altså 3 om natten, fordi vi så en fodboldkamp, der startede klokken 21, så blev den lige afbrudt undervejs. Mm-hmm. Så var der... en god lang ventetid på pressekonferencen, faktisk. Det tog lidt tid, før at Juhlmann kom derop, ja. Ja, der tog lidt længere tid, end det plejer at gøre. Så skulle vi lige spacere 40 minutter gennem en regnskyl i Dortmund. Lidt tordenbyer også. Mm-hmm. Og så skulle vi køre fra Dortmund. Og nu sidder vi i gode, gamle, trygge Rosenbaum. Ja. Og our home away from home. Ja, og optager den sidste sådan en halve time-ish af dagens podcast. Ja, jeg tror ikke, det kommer til at vare så længe, fordi det er jo ikke så meget at snakke om. Og lidt. Ja, måske lige en detalje eller to. Ja, det var der lidt. Jamen så bare et stille og roligt spørgsmål. Hvad var det for en oplevelse i dag? Danmark-Tyskland i Dortmund? Jeg synes, at det var den første...
store slutrundeoplevelse, Danmark har givet i den her omgang. Den, hvor du sådan virkelig altså sådan var helt op og virkelig blev revet med. Følelserne var i kog. Ja, ja. Dramaet var stort. Der var gode momenter fra det danske hold undervejs, undertippet, som de var mod en modstander, der var betydeligt bedre. Så man sad ved livet i hænderne hver eneste gang, at Musiala eller sådan et eller andet kom drønende ned mod det danske forsvar. Ikke? Og med alle de evner til at drible, som de fleste danske spillere desværre mangler så frygteligt. Mm. Og så alligevel, så bliver der sat nogle ting sammen, når enkelte spillere leverer nogle virkelig store præstationer. Og det var bare... Men var følelsesmæssigt påvirket, når man sad på presspladserne. Selvom der jo er, som bekendt, no cheering in the press box. Ja, det kan vi lige vende tilbage til, fordi det er jo... Det lægger sig op af det, vi talte med Kenneth om. Ikke? Mm-hmm. Men Kasper Juhlmann, han siger på pressemødet efter kampen, i dag er marginaler, det er marginaler, der mangler i dag. Noget i den stil. Mm-hmm. Det var sådan, jeg noterede det på pressekonferencen. Og det er rigtigt. Ja. Og det er forkert. Ja. Fordi Danmark var bogstaveligt talt en tospids på den forkerte side af sidelinjen, fra at komme foran og kommer så bagud på et utåleligt varestraffespark, som er efter reglerne. Det går jeg ud fra, Kasper Juhlmann var lidt uenig, men altså, os der har set fodbold de seneste sådan 5 år, siden VAR kom til, er ikke overrasket over, den der bliver dømt. Jeg har set, lige så snart jeg ser den i slå, så ved jeg godt, den bliver dømt. Ja, men det, der er flere grunde til, den bliver dømt, fordi... Lad os lige vente med dem. Fordi, okay. Ja, fordi det jeg så vil sige, det er i hvert fald, altså det var sådan, det var. Det var 1 minut, hvor Danmark er meget, meget tæt på at komme foran, og i stedet for kommer bagud på en marginal kendelse. Ja. Men samtidig så kunne Tyskland have vundet 4-0, uden det havde været ufortjent, som kampen udviklede sig, og med det antal chancer, det tilspillede sig. Ja, altså Julian Nagelsmann noterede jo straks, at til pressemødet, eller ret hurtigt til pressemødet, at det her hovedstød, som Nico Schlotterbeck, han hætter ind efter 3 minutter og 20 sekunder, det var helt forkert, det blev annulleret. Ja, og så havde han jo ingen problemer med hverken det annullerede danske mål og straffespark. Det er sådan reglerne er jo, ja. Og det må man leve med, som han sagde også. Og Kasper Juhlmann var overhovedet ikke forbi den der Schlotterbeck hovedstød efter 3 minutter og 20, andet end han sagde, at de første 20 minutter af kampen, der var det ren overlevelse for os, men så begyndte vi at få fat på kampen, og kunne ligesom spille. Han sagde, at vi spillede lige op med tyskerne, det var måske sådan lige lidt flot. Ja, det synes jeg kunne have de første halvleg. Der var perioder, hvor de fik i hvert fald taget tempoet ud af kampen og fik gjort spillet mere dansk, så man kunne nå at være med og nå at bruge nogle af de kvaliteter, man har på holdet. Ja, fordi jeg synes, jeg er enig i, at Danmark spiller lige op med Tyskland, efter at stormen er blevet reddet af i første halvleg. Danmark kommer så foran for en stund, bliver annulleret, og efter det har Danmark det vanskeligt. Fordi der kan Tyskland spille på omstilling, og det er de gode til. Ja, og Kasper Juhlmann laver en masse meget offensive indskiftninger, som mange folk jo har sukket efter, at han vil til at gøre. Og de sidste 20 minutter bliver bare sådan noget ren Hawaii-bold, altså, hvor den bare kører frem og tilbage, ikke? Og desværre mest tilbage må det være, hvis det er tyskerne, der ligesom har gennembruden, ikke? Og Tyskland får et mål mere annulleret for offside, som er lige på grænsen, og Kai Havertz brænder en friløber, og der er flere store chancer, og altså, det kunne sagtens være bedre 3-0, 4-0, måske 5-0. Ja, men det kunne... virkelig sådan var. Ja, men igen, det kunne også have været blevet... Det snakker vi jo også om. Altså, hvis nu Delaney ikke havde været offside, og Joachim Andersens scoring havde stået, havde det så været nok? Der er i hvert fald en mulighed for det. Det fordi det var lige præcis den kamp, som tyskerne ikke kunne finde ud af at spille mod Schweiz. Ja. Indtil Füllkrug han udlignede til allersidst. Men hvis nu får samme chance i dag, og den går og rammer overlæggeren, hvis, ja. så altså 1-0 til Danmark havde været en helt anden kamp at spille, havde været et helt andet resultat at spille ud fra, så kunne Danmark måske være lykkedes med det. Det kunne lige så godt være bedre. 1-2 eller 1-3 eller sådan noget, men altså, det havde været en mulighed, at Danmark kunne vinde den kamp med det udgangspunkt. Men som jeg husker kampen mellem Schweiz og Tyskland, så var Schweiz var bedre, end Danmark var, og havde mere spil, og Tyskland var ikke lige så gode, og det snakkede Nagelsmann jo også om, at de første 20 minutter af kampen mod Danmark er simpelthen var de bedste 20 minutter, som Tyskland har spillet ved det her EM, helt som han har set dem. Jamen og det er rigtigt, når Schweiz har et bedre fodboldhold end Danmark ved den her slutrunde. Ja, lige nu, så det er, lige nu er de. Hvad beder du ellers mærke i fra kampen, som du gerne vil omkring? Jamen, altså hvis vi skal vi gennemvare lidt, eller skal vi lad os ud i det, altså. Ja, ja, fordi altså jeg har jo igennem mange programmer ligesom gjort opmærksom på, at jeg er jo tilhænger af VAR, og det er Kasper Juhlmann jo også.
Men som han sagde, altså han sagde, han får det sværere ved det. Får sværere ved det, ikke? Og det kan jeg jo godt forstå. Fordi det er sådan et par irriterende varekendelser begge to. Hvor det her med, jamen offside eller ej, det er en objektiv dom. Altså du kan ikke være måske lidt offside. Enten er du, eller også er du ikke. Men vi objektiviserer noget, der ikke er endegyldigt sandt. Mm. For hvilket billede fryser de? Ja, og det var også det, Julemand han snakker om. Han snakker om, at der var en 3-4 cm usikkerhed. Det kan godt være, at de er kommet helt derned nu, men der var, altså det var meget større tal, der blev talt om tidligere i forhold til de her 24 frames per sekund, og hvad for et stopper du på, ikke? Hvor meget kan spiller nå at flytte sig i forhold til hinanden på de der få frames, der er. Men den kom digitalt op, vi så den, og det var tårspidsen. Og så hånden eller ej, det er så en subjektiv dom, kan man sige. Der er jo ikke nogen regel for, om der er hånd på eller ej. Og VAR siger jo ikke bare uden videre, at... At der er straffespark. Michael Oliver bliver kaldt ud og kigge. Mm. Og så er det, vi ved ikke, hvad han får at vide i sin øresnegl, men han dømmer straffesparket. Ja, men det vil de jo, altså... Men det er jo ikke sådan et, det er jo ikke sådan et totalt klart og tydeligt, Luis Suarez, jeg slår den lige væk ind på målstregen, og dommeren så det ikke, vel? Det er sådan en, den er i en gråzone. Min påstand er, at han lader sig rive med af stemningen. Okay. Fordi stemningen er jo vanvittig på det her tidspunkt. Ja. Altså, Tyskland er lige sluppet for at komme bagud 1-0. Ja. Og så lige pludselig, så lyser der noget op med VAR på skærmen, og vi er sådan, jamen vi synes da også, Kai Havertz han rykkede i Delaney, men det kan da bare ikke passe, fordi spillet er jo videre. Ja. Og så var det lige pludselig noget nede i den anden ende. Og det vi så på vores skærm, er faktisk, det første Michael Oliver får at se på sin VAR-skærm, er tilbage fra straffesiden. Præcis. Gud, nu dømmer de den alligevel, det kan de, nå, okay, de er nede i den ende. Ja. Og tyskerne generelt var begejstret for, de tyske fans var begejstret for at reagere på VAR. Der var også situationen med målet, som blev dømt offside på banen, og det brugte Michael Oliver, eller VAR-rummet lang tid på at tjekke det der fyldkrug-mål der. Det var fyldkrug, der scorede. Var det ikke ham? Nej, han lægger den af til Wirtz. Er det Wirtz, der scorede det der? Ja, det er rigtigt. Wirtz ser meget offside ud, men så rører fuldkrug den. Ja. Og så ser det ud, som om Wirtz måske er nået tilbage i ikke at være offside længere i det øjeblik. Og det er sådan en ny spilsituation. Ja, altså, det jeg egentlig bare vil sige med det, det var det der med, de tyske fans, de sad og talte ned, eller sådan var sådan helt op at køre og ventede på, fordi de troede, der ville blive dømt mål. Ja. Så det, og det var bare for at lede tilbage til det der med, ja, der var en stemning, som måske at nogen... Ja, det tror jeg bestemt, der ramte dem også, fordi han startede med at annullere et mål til Tyskland efter 3 minutter, som han måske kommer lidt i tvivl om det, altså fordi det er ikke alle, det vil ikke blive annulleret i alle Premier League-kampe, det der. Nej. Men det, der så sker, det er, at for mig at se, det her, det er et straffespark fra den første tid med VAR. Mm. Og det er det, vi skal være ud over. Mm. Altså, det er ekstremt hårdt dømt. Og Juma var selvfølgelig også inde på det, og Nagelsmann sagde det også, at der er jo ikke noget unaturligt i hans bevægelse. Men det, og så var de så uenige om, at konsekvensen så skulle være det. Mm. Hvor meget var hånden ude fra kroppen, ikke? Men altså, hvis man nogensinde selv har spillet fodbold, så ved man lige præcis, hvornår man laver en strafbar hånd. Mm. Og det gør man ekstremt sjældent. Mm. Er det hånd på bold, eller bold på hånd? Ja. Og det her, det var så klart og tydeligt bold på hånd. Ja. Han har ingen fordel ved at prøve at blokere det indlæg. Han har ikke nogen bevidsthed om, at blokere det. Men alle de ting forsvinder, fordi... Men igen, det er jo ikke sådan, at man måler, er den 30 cm ude fra kroppen, eller er den 50, eller... Altså, det... Ja... Og det er jo en af de helt store ting i fodboldreglerne lige nu. Hvad gør man med de hands? Ja. Fordi det skal jo ikke være sådan, at de skal løbe rundt og være bange for. Altså, man ser jo forsvarsspillere i dag, der løber med hænderne på ryggen, så snart de kommer ind i feltet, ikke? Ja, Julemand siger det der på pressemødet, at en naturlig position er åbenbart kun, hvis de har hænderne på ryggen. Ja. Er det sådan, vi vil have, at de skal spille forsvarsspil? Og det er jo rigtigt nok. Mm. Fordi, men jeg synes som sagt, jeg synes, jeg har set den, altså jeg har set den dømt 1000 gange, den der, og det er ikke noget justitsmord, ud fra hvordan reglerne er, men så skal reglerne så, de bør som måske laves om. Og så vil jeg jo ikke sige, i forhold til det der med, om lader sig med at rive mere stemning, det gør bare rum så også, fordi det er jo dem, der ligesom recommend on-field review, som jeg tror, det hedder, ikke? Jo. Så de siger jo også, vi synes, du skal kigge på den her, underforstået. Den blaffer for lidt. Ja, underforstået, der er nok straffespark. Fordi sådan er det jo, når han bliver kaldt ud. Det er jo stadigvæk sådan, føles det sådan i hvert fald sådan, at 89 ud af 90 gange, de bliver kaldt ud til skærmen, så dømmer de også, eller ændrer deres kendelse. Ikke? Men ellers så synes jeg jo, det var... Altså jeg synes jo, der var gode sekvenser for det danske hold undervejs også, altså i første halvleg, efter vi har den her pause, som vi kommer ind på lidt senere,
omkring det her tordenvejr, der pludselig blæser over stadion. Så kommer de jo tilbage og har et par rigtig gode chancer til sidst, hvor Rasmus Højlund har en mulighed, og Thomas Delaney bliver spillet helt fri, og Rasmus Højlund, den spiller ind til Rasmus Højlund, der vipper, men nøjer derud og gør sig bred. Så der er et par gode muligheder at gå til pause på. Og så kommer man så foran 1-0, meget hurtigt efter jo. Det var sjovt i pausen lige foran os, eller sådan lidt ned skråt til øje, der stod en gut. Han havde sådan en oppuselig badedyrsgitar med, sådan i sort. Han stod bare rystet ned mod de tyske spillere. Ikke? Og det var selvfølgelig Jürgen Klopp og heavy metal fodbold, som tyskerne jo havde spillet i de første 20 minutter. Men de mistede grebet lidt efter pausen, og så kan det jo sagtens være, at hvis Danmark kommer foran 1-0 tre minutter inden i anden halvleg, hvad så? Begynder Nagelsmann at panik, skifte nogle spillere ind, som måske ikke er klar til det osv. Og så går det jo så, som det går, ikke? Og tyskerne begynder at synge om, at de skal hele vejen til Berlin nu, og vi kunne gå ud fra de finalen, de hensyder til, for de skal spille kvartfinal i Stuttgart. Kai Havertz, en af mine favoritspillere, som folk ved, der har hørt Premier League, er jo Kai Havertz, når han er værst. Og bedst. Ja, der var lige en god detalje også. Altså, det er jo flot. Det er jo flot straffespark, han scorer. Og Nagelsmann roser ham også for det. At han har roen til at stå og vente i så lang tid og sparke den så sikkert ind, som han gør. Men hans jubelscene, der var vi ikke sådan helt vilde med. Nej, fordi nu kan vi jo springe over i det, vi snakker om i dag. Det der med, som dansker, der har nogle følelser for det danske landshold, og dække det danske landshold. Der kom et lille jubelbrøl til højre for mig, da Joachim Andersen troede, vi scorede til 1-0. Jeg vil sige, et brøl er voldsomt. Ej, et lille jubel. Pip. Ja. Ja, blev der råbt. Agtigt. Ja. Og så en meget bløde lammer. Ja, og jeg var helt i ro. Men det var også, jeg tror, det var fordi, jeg underbevidst tænkte, der sker rigtig meget inde i det felt. Ja. Jeg er ikke sikker. Jeg tror, at det var en af dem, der er sådan, vi kan ikke juble brun og varm længere. Jeg tror, jeg tænkte, jeg skal lige se den der, være godkendt først. Ja. Men med Kai Havertz. Der er en situation, hvor jeg skal tilstræbe objektivitet. Jeg skal finde objektiviteten i en kamp som den her, og nogle situationer som den her. Fordi jeg synes jo, Kai Havertz, han er vanvittigt usympatisk. At han tager hånden op til øret ud til de danske fans. Ja. Når han på hjemmebane og spiller mod en lille bitte nabo, der har 6.000 fans med, og så sidder der 60.000 tyskere rundt omkring ham. Ikke? Så skal man ikke sige, hvad så, kan jeg høre jer? Og det er ikke særlig rationelt, fordi der kan have været blevet råbt noget af Kai Havertz, og det var bare lige noget, der skete måske, og sådan noget. Så det er ikke, altså, det kan jeg ikke tillade mig at hade manden for, hvis jeg kigger på det objektivt. Og det samme, den modsituation, jeg synes, det var klasse, da Josef Poulsen har beskyldt en tysker for at filme. Hvilket er hykleri af værste skuffe, fordi Josef Poulsen er ikke den på det danske landshold, der er bedst at blive stående på sin ben. Nej. Og den sidste ting, jeg så vil sige, det var der, hvor mit journalistiske, min faglighed, min sportslige faglighed vægtede højere end alt andet. Fordi på et tidspunkt sad jeg til sidst i kampen, der sad jeg mere og frygtede 3-0 til Tyskland, end at jeg håbede på en dansk reducering. Og det var, fordi jeg i podcasten i går sagde, at Danmark sjældent tabte med 3 mål. Ja. Så det var sådan ligesom min fodboldfaglige stolthed, der var lidt på spil, der sad jeg der og følte. Ikke? Mere end at det handlede om Danmarks mulighed for at komme videre i den her kamp. Ja. Ja, klart. Men altså, man har jo nok den der fornemmelse af, at altså vi, hvis vi havde haft nogle lidt skarpere frontløbere, så kunne den her kamp have været anderledes, fordi der er jo nogle muligheder, og det er jo ikke kæmpe store chancer, det er jo ikke sådan nogle 0,8 på XG, der bonger ud, hvad det ville, vel? Men altså, Højbjerg har nogle muligheder undervejs. Højlund. Ja, Højlund. Ja, det er fordi, det var Højbjerg, der stak Højlund fri, det var sådan, det var. Ja. Det er meget vanskeligt at... Men ikke lige så slemt som... I personen inde i pressekonferencen, som ligesom skulle præsentere Kasper Juhl, men han kom også til at kløjse fuldstændig i det. Hvad var det, han galt ham? Jamen Kasper Højlund, tror jeg. Ja, Kasper Højlund. Ja, det var... Det var Kasper Juhlmann ikke imponeret. Nej, det var han godt nok ikke. Og det kan han, man også godt forstå. Der blev godt nok rullet noget med øjnene. Det er trods alt også en EM 8-dels finale, så vis de lidt respekt, Mark, og er klar over, hvem som han lige har tabt, og så... Ja. Hvorefter de jo så kommer Rüdiger ind til sidst, og så... Vi får at vide, at the man of the match, Antonio Rüdiger, kommer desværre ikke. Og så hælder den pressesalen udvandrer, og så kommer Rüdiger alligevel lige pludselig. Og de er åbenbart sådan meget, hej, han kommer alligevel, ikke? Og kom op, og mange tak, Antonio, fordi du vil være her, ikke? Og,
Og så svarer han på to spørgsmål, ikke? Og så ham kunne sige, at vi lægger os ud til at sende mikrofonen videre, og så Rudi gør sådan, no, you said two questions. Og han får et chok, ham kunne den der. No. Altså, Rudi gør, I'm sorry, I was told. Og Rudi gør, han griner over hele 25. Ja. Det er fint. Ja, han, kør er, løs. Han er en god fyr, Rudi gør. Ja, det virker det til. Uden for banen, der virker han som om, at han var... At han virker, det er han også på banen. Der var en situation, hvor han var nede og ligge, og jeg tror, det var den der med Mæle. Med Mæle, ja. Eller med... Eller også var den med Delaney. Ja, i hvert fald en med Mæle, hvor han ligger. Ja, det var den. Der, hvor han sparker den væk i feltet, og så ligger ja, præcis. Han, og Mæle prøver sådan ligesom at gå over og sige, slap af eller et eller andet, ikke? Ja. Hvor han så bare bliver liggende. Og... Ja, men så kommer han så op igen, og Mæle sådan vinker lige over til ham, Rüdiger, og siger, ja, det er fint nok, der var ikke noget. Ah, okay. Jamen, ja. Det var også Rüdiger, der var ved at sparke Mæle midt over. Det vil jeg også sige. Det vil jeg også sige. Der var nogle muligheder til det danske landshold, og det snakkede Kasper Hjulmand jo også om, at det var skarpheden, der manglede. Det var kreativiteten, der manglede. Det var det sidste, der manglede. Og ja, det ved jeg ikke, om jeg er enig i, om der ikke er mere, der mangler. Men altså, ja, som jeg tweetede, vi kunne også godt bruge en hurtig forsvarsspiller. Ja, det ville være rigtig godt. Men problemet er jo, når vi spiller med de her wingbacks, som jo er hurtige. Mm. Baksen er jo hurtige. Og det her, England har for eksempel endt med at sætte Kyle Walker ind i centerforsvaret, for at få en hurtig centerforsvar. Så jeg ved ikke, om Alexander Barr, han kan spille en centerforsvar. Fordi han ville være hurtig, ikke? Fordi altså, når Musiala, han ligesom fik bolden i et hul mellem Joachim Andersen og Jannik Vestergaard, så var sandsynligheden for, at de kunne løbe ham op, desværre ikke særlig stor. Og det kostede også 2-0 måned, ja. Ikke? Jamen, så er det vi ude i, at Rasmus Nielsen Christensen måske skal spille ja. Med den motor, han har. Uden sammenligning i øvrigt, den danske Carl Walker. Ja, og han har jo også været brugt dernede. Ja. Han blev jo brugt i den første af de der venskabskampe mod Sverige. Der blev han jo faktisk sat ned på den der tremands forsvars yderpositionsplads. Ja. Skal vi gå videre til at snakke lidt om oplevelsen, efter vi forlod lytterne, og gik videre for nedefeder for at finde en dansk fest? Ja, jeg ved ikke, om vi har mere at... Jeg prøver at holde styr på mine notater her, det er meget svært. Jamen, det er bare fordi, du ved, altså, ja. Tiden flyver også. Tiden flyver, og vi skal også videre. Det er fint, vi kører videre, eller går tilbage. Ja, fordi vi ender så nede i det, der hedder Vestpark i Danmark, eller i Dortmund, hvor der var god gang i festen for danskerne. Og vi har jo været til, det er den fjerde danske kamp, vi er til. Det er den første, hvor vi ikke kører direkte til stadion. Ja. Og den her gang var det også en prioritet for os, at vi vil godt lige opleve de danske fans inde i byen. Og det var jeg glad for, at vi gjorde. Ja, for det er sikke en fest, de havde. Ja. Det var hyggeligt. Du har jo sagt det i første kapitel af podcasten, vores fornemmelse af, at vi kommer, det er danske over det hele, og så var det bare blive pludselig tysk over det hele. Men det var så, fordi alle danskerne, de var ude i den park der. De var nemlig ude i Vestpark, og det var det samme, som det var til kampen i Stuttgart, hvor... det bliver sådan lidt følt, altså det bliver en behagelig, en lidt følelsesladet oplevelse for mig, for det der med at tage ud og møde nogen, jeg kender. Ja. Fordi jeg møder både min svoger Jeppe, og jeg møder Chris, som jeg også fortalte om i Stuttgart-afsnittet, møder ham. Og så, hvor sjovt danskerne havde det. Ja. Det havde de. Og der var en fra Chris' gruppe, jeg må undskylde, at jeg har glemt hans navn, som siger det her med, det her må aldrig stoppe. Mm. Han siger det bare sådan i sådan en samtale, vi har sådan, det her, det må aldrig stoppe sig altså. Fordi så sjovt var det. Og så sjovt er det at følge det danske landshold i en slutrunde og på udebane i Tyskland, og solen skinner, og man står, alle de her danskere har bare overtaget den her tyske park. Og med hovedet fuld af forventninger om alt det fantastiske, der måske kommer til at ske lidt senere. Glæde, ikke? Ja. Men samtidig så også bare det der moment i den der park, ikke, var bare fantastisk for så mange tusinde danskere. Det er virkelig fællesskab. Og der var mange, der havde fået øl, og der var mange, der ikke havde, og der var mange unge, og der var mange gamle, og der var folk med tatoveringer i nakken og på hovedbunden, og der var folk uden nogen tatoveringer overhovedet, og der var unge, og der var gamle, og der var de begge køn, og altså alle var der. Mm. Og det så bare så fedt ud. Og vi har haft mange vigtige snakke om stemning omkring landsholdet hjemme i studiet Vandløse. I den der flok i Vestpark, der var der ikke nogen, der skænkede spændinger mellem presse og landshold og kommunikationsstrategi en tanke. Der var heller ikke nogen, der tænkte på armbånd nede i Katar, anførerbind nede i Katar, føler jeg mig ret overbevist om. Og de findes jo også, altså dem, som vender land, har vendt landshold ryggen, og også i øvrigt som kræver trænerens afsked nu, og det er der sikkert også nogen, der gør ned af dem, der var nede i Dortmund. Men
vi må ikke glemme, hvor mange der rent faktisk har det skide sjovt med det danske landshold, og at tusindvis af 50.000, eller hvor meget der bliver talt om, har været i Tyskland og haft en fest med det danske landshold. Og jeg tror ikke ret mange af dem fortryder det. Nej. Så den der stemning og den fornemmelse, der er omkring landsholdet, og som jeg også tror vil være der efter det her EM, den skal vi også huske at have med, når vi taler om, hvad synes det Danmark som helhed om landsholdet lige nu. Ja. Jamen, det er rigtigt, og det er jo så meget forskellige oplevelser, også når man er i parken og ser landsholdet. Mm. Det er jo ikke sådan, det er sådan lidt flat derinde. Altså, nej, der kan jo sådan være forskel på, hvor meget det kører, ja. Alt efter hvor vigtig kampen er osv. Men altså, folk kommer ind for at få en oplevelse, og er klar til selv at yde deres for, at det bliver en oplevelse. Ja, og det handler om meget mere end bare de 90 minutter på banen. Det handler om at være sammen om en fælles identitet, og handler om at være sammen om det her landshold, og hvad det repræsenterer, og bare have det sjovt. Ikke? Så det skal man huske at have med, ja. Og jeg skal huske at have det med næste gang, vi skal tale om landshold i en eller anden udsendelse på den anden side af sommerferien. Ikke? Og vi hørte jo ikke nogen bueråb. Nej. Efter danskerne blev slået ud. Vel, det var altså, nu vil jeg sige, at tyskerne larmede også meget, ikke? Det gjorde det. Og vi sad lige nede ved den gule mur, der i dagens anledning var hvid og lyserød. Ja. Så vi havde måske lidt sådan svært ved, hvis der var nogen, der skulle have sagt buh, så kunne vi nok ikke høre dem, men det virkede på ingen måde sådan. Nej, overhovedet ikke. Og en imponerende march, som vi endte med at gå lige foran, ja. Fra Vestpark og ind til stadion. Altså, at se den der, sådan, det der bølgende hav af, hvad var der, 3.000, 4.000, 5.000 danskere eller sådan noget, der gik. Altså, jeg kom til at tænke på billederne af båden, der sejler hjem fra Oslo i 1985. Sådan føltes det. Ja. Altså, så mange mennesker var der samlet der, ikke? Det er rigtigt. Der ligger nogle imponerende videoer på online også. Og de lokale tyskere sad op på første sals vinduerne, havde knappet øl op og var klar til at sidde og skåle med alle danskerne, ja. Der kom gående og så videre. Det var helt klart en folkefest, og det var på ingen måde præget af bekymring for noget som helst. Altså, nej, men vidste godt, der kom en flok glade mennesker i rødt her. Ja. Men det er også vild tysk stemning. Ja. Altså, ja, det må man sige. Ja. De var virkelig op at køre også. Og det er jo også noget stort for dem, det her. Selvom det er Tyskland, og selvom det bare er EM, som vi har fundet ud af, at EM er ikke lige så stort som VM, så må vi bare huske, hvor langt ned i kulkælderen det var. Mm. For ikke ret mange måneder siden, altså, at Kai Havertz, han skulle ned og spille wingback og sådan noget. Og nu har man den her fællesskabsfølelse, som vi også snakker om. Der er ikke så mange flag og sådan noget endnu, men det kan være det. Der kommer nok nogle flere flag i morgen og så videre frem, ikke? Og stemningen inde på stadion, altså der til sidst, da de ligesom får lov til bare at give den fuld skrald med det her, der ligesom er blevet deres store slagsang, den her gamle 80'erslager Major Tom, med en gut, der hedder Peter Schilling, der synger om en astronaut, der flyder rundt op i rummet. Lidt ligesom ham der David Bowie gjorde, men Peter Schilling påstår dog, at han fandt på sin sang først, så det er slet ikke noget med det at gøre. Okay, den havde jeg ikke hørt. Nej. Jeg har rigtig en fantastisk artikel om det, og har snakket med Peter Schilling om sangen osv., men den, hvor det bliver sunget, Fullig losgelost von der Erde, svipt der Raumschiff, Fullig svære los. Ja. Og det betyder altså helt fri fra jorden, svæver rumskibet fuldstændig vægtløst. Og sådan var der nok 50.000 tyskere, der havde det efter den der 2-0-sejr. Der svævede de lige så stille og roligt ud over Dortmund, og så kom regnen og skyllede dem ned på jorden igen. Men altså, det lød smukt, vil jeg sige. Og altså, de fik også hjælp. Stadion skruede op for musikken og så videre. Men det kunne noget, og det er jo også, altså, det er jo Tysklands første kvartfinale siden 2016, hvilket også er fuldstændig vanvittigt. Fuldstændig. Så de har også savnet noget, ligesom det danske landshold jo også. Altså nu var der EM 21, og nu er det der er målestokken, ikke? Og så er det det, vi gerne vil have. Og så var der Qatar i 22, og det var et skridt frem. Det var ikke et kæmpestort skridt frem, og nu er alt rystet af, og nu skal det nok gå rigtig godt alt sammen med det danske landshold i lang tid. Den fornemmelse har jeg ikke. Det var det, Kasper Juhlmann snakker om til pressemødet, altså med hans, med, altså, at de forventninger, han havde til det hold, der var på vej, hvor jeg synes jo, det jeg har det lidt, ikke sige svært med, men jeg er ked af, at der ikke var flere af de unge, der ligesom fik sat sig igennem i løbet af den her slutrunde. Fordi man håber altid, at der er en eller to, der kommer. Morten Juhlmann, han var der. Han var der. Ja, men altså bare, nej, ikke helt vel. Nej. Rasmus Højlund, nej. Victor Christiansen, nej. Andreas Skov, Olsen. Heller ikke. Nej. Jonas Vind, heller ikke. Nej, så de der fem der, altså hvis jeg kigger tilbage på, hvem synes jeg har været virkelig, virkelig gode ved den her slutrunde. Vi kan tage vores bagkæde, de tre dernede. De har været gode,
specielt når der ikke kom nogen, der løb alt for hurtigt og løb forbi dem. Ja. Så har de været gode og har været solide. Ikke? Altså, Vestergaard var et monster i dag, ja. Bortset fra, at han ikke er særlig hurtig. Ja. Altså, han har et par glidende taklinger også, som er helt perfekt timet. Ja. Og havde sådan en udstråling af, prøv at jeg har styr på det her. Ja. I kan bare komme. Ja. Og så synes jeg, Pemil Højbjerg var virkelig en stor midtbanechef i faktisk alle kampe. Mm. Kasper Schmeichel står en fantastisk kamp i dag. Har rigtig, rigtig mange flotte, flotte redninger. Og så Christian Eriksen spiller sin bedste slutrunde for Danmark. Mm. Han er 32 år gammel. Jeg kunne godt tænke mig, at han havde en, hvor han var endnu bedre. Undskyld. Jeg ved godt, at vi hele tiden vil, at han skal være bedre. Ja. Men han står for mange af de der små glimt, jeg vil huske. Jeg tror, hvis han skal være endnu bedre, så skal holdkammeraterne være endnu bedre. Ja, fordi det er hårdt for Christian Eriksen at være den noget nær eneste, der laver noget kreativt på den der midtbane, ja. Og faktisk også op i angrebet. Ja. Ikke? Altså der var en sådan situation, jeg kom til at tænke på i starten af kampen. Det har været efter et kvarters tid eller sådan noget, hvor han har bolden op omkring feltet, og han skal bruge al sin teknik og spilintelligens for bare at holde i bolden. Mm. Fordi han er slet ikke i en situation, han er slet ikke blevet bragt i en situation, hvor han kan bruge al sin spilintelligens og sin teknik til at få skabt en chance. Nej. Det er mest bare sådan, han skulle virkelig sådan dreje og vende og grulle fodsål og så videre, bare for at få plads til at lægge den bagud igen. Ikke? Ja. Og det er jo der, han er, når det, altså, de ved godt, at man skal lukke Christian Eriksen ned, ikke? Modstanderne, og det bliver vanskeligt. Og så kommer den der lange, lange bold fra Joachim Andersen, ja. Som er gudetæmmer for en Rüdiger, ja. Og får et åbent skud, som Rüdiger så på en eller anden måde får blokeret. Ja. Men den der tæmning der, den er helt suveræn, og den er retningsbestemt, ja. Så Rüdiger, han er væk, ja. Og så er han ikke væk alligevel, fordi han er en forsvarer for Real Madrid, der gør ja. Det fremover. Ja, han er virkelig dygtig. Ja. Og så der lige før halvtid, hvor Danmark fanger bolden på midten, og den bliver slået ud til Eriksen. Og med det samme, altså, der er ingen tøven, altså næsten alle danskere skal lige kigge op og se, hvad de skal. Nej. Den slår den bare, og den ligger perfekt. Han slår den på tredje manden, ja. Ja, og Delaney har 5 meters forspring på Rüdiger. Og vi gik og snakkede med en norsk roligan på vej igennem regnen efter kampen. Og han var sådan, det var ikke så godt med ham, Delaney, han ikke ligesom kunne løbe den op. Vi var sådan, jamen, det er helt fair, fordi det har vi ikke nogen forventning om at gøre, fordi det er mange år siden, og han har heller aldrig været den hurtigste spiller, vel? Så selvfølgelig forventer vi ikke, at han lige jord fra Rüdiger på den måde, selvom man har de der 4-5 meters forspring. Han får den tværtimod spiller rigtig fint på tværs. Mm. Til Højlund måske lige, du ved, en halv meter for langt og for tæt ind i feltet, så nøjerne ud og går så bredt og så videre, ikke? Men igen, det er Eriksen. Puff, ikke? Ja, og det Delaney spillede jo godt. Ja, han spillede rigtig godt. Ja. Det gjorde han. Det var imponerende, han kunne holde den kørende i en time der. Så, men de unge, Morten Juhlmann, ja, men de andre unge der, altså, altså Højlund har fået noget mere erfaring, ikke? Men altså han mangler noget selvtillid og noget, og den ro, som en angriber har brug for, der er den der situation der, hvor han bliver spillet fri i feltet, vender på Kimmich og har skuddet mod Neuer, og det er bare sådan, nu skal jeg bare sparke så hårdt jeg kan, og så sparker han lige på Neuer. Mm. Hvor han, hvis han var mere skarp kørende på målen, ikke? Jamen så ville han måske kunne placere den et sted, ja. Samtidig med han sparker hårdt. Alt tyder jo på, at Manchester United vil gå ud og købe en angriber her i løbet af sommerpausen, ikke? Og så kommer han ned som reserve. Og hvad gør det så for hans selvtillid? Og så videre, og så videre, og så videre. Ja, som jeg sagde til dig, da vi igen gik gennem regnen, så sagde jeg, man kan jo håbe, at Manchester United kommer til at lave Manchester United, og så ikke får nået sig sammen i tide, eller får købt en, der er for dårlig, eller sådan et eller andet, ja. Og så ender han alligevel som første valg. Fordi der er jo virkelig meget potentiale i Rasmus Højlund. Ja. Men det er godt nok ikke blevet forløst ved den her slutrunde. Skal vi, er det ved at være Jörg Kachelmann-tid? Ja, lad os gøre det. Ja, jeg synes, jeg kunne mærke det. Skal vi starte med Jörg Kachelmann? Ja. Nagelsmann, ikke Kachelmann, Nagelsmann, ja. Blev spurgt ind af en norsk journalist, tror jeg det var, til om han mente, at der blev blæst for sent af, da lynene begyndte at brage ned omkring stadion. Mm. Og så sagde han, det ved jeg ikke, I'm not Mr. Kachelmann, sagde han så. Og så, jeg begyndte instinktivt at grine, fordi jeg tænkte sådan, okay, det er meget, det er sætning, jeg aldrig sådan har hørt på et pressemøde før. Og så måtte vi jo i gang med detektivarbejde, fordi hvad fanden var det, han refererede til? Halvdelen af rummet grinede, den anden halvdelen sad og kiggede lidt forvirret ud i luften. Ja, og jeg hørte så, jeg gjorde begge dele, for jeg var forvirret, men synes også, det var sjovt. Og så måtte vi jo i gang med researcharbejdet, og jeg gjorde simpelthen ting, at jeg tænkte, han refererer nok til en meteorolog, så jeg gik i gang med at google tyske meteorologer og kom ind på en Wikipedia-side. Og der var der en,
Jeg er stadigvæk lidt forvirret, fordi ham her, Jörg Kachelmann, som han hedder, står til at være født i Tyskland, men bliver kaldt for en schweizisk meteorolog. Så jeg har ikke lige nærstuderet den der Wikipedia-side. Men det var i hvert fald helt tydeligvis ham, han refererede til. Det er den svenske Michael Jarnvi, eller Voldborg, eller hvad det hedder nu til dags. Ja, det var en Voldborg-reference, der, ja. der lige blev placeret der til pressemødet. Ja. Bare med en schweizisk undertone. Og det var jo så, fordi kampen simpelthen blev fløjtet af. Vi havde en EM-8-delsfinale, der er helt korrekt. Ja, blev fløjtet af, fordi det begyndte at lyne, og det lynede allerede fra kampstart, så det var helt fint, at vi fik blæst den der kamp af, da den blev blæst af. Det var helt ekstremt. Altså sikke, altså vi sidder jo inde under taget, og man føler sig jo beskyttet, fordi man er jo ikke ude i det fri, men det er spillerne jo. Mm. Og vi kan godt se lynene, de sådan begynder at køre, og den tyske journalist, der sad ved siden af mig, han havde sådan et meteorologisk kort, han kunne kalde frem, og så kunne han se, hvor tordenvejret var henne. Ja. Og der kunne han godt se, altså alt det røde, det lå sådan stadigvæk omkring Dortmund, men altså det indikerede, at inden for de næste 5-10 minutter, så ville det ligge lige over Dortmund. Ja. Men man kunne ikke rigtig høre tordenbragene, fordi stadion larmede så meget, så du kunne kun se de glimt, der kom. Men så efter omkring den der halve time spil der, så var der jo ikke nogen tvivl længere. Og lige jo, hvor det bliver meget dramatisk for Danmark også, ikke? Altså Joachim Mæhle dribler på tværs, andre kan fælder ham med et trælår, og så er der frispark. Og lynene, de tager bare til rundt omkring, ikke? Og Christian Eriksen står klar til at skulle sparke, og vinden begynder sådan at blive kastet rundt inde på stadion, det blæser pludselig op helt vildt, ikke? Og så begynder det at regne, ikke? Og så kommer der sådan en situation, hvor Rasmus Højlund får mulighed for at skyde, men det er dumt at sparke, ikke? At det er en håbløs vinkel, og tyskerne slår en omstilling ved lige vores tanné. Og så, efter 35 minutter, så kommer det der tordenskræl, som alle kunne høre. Ja. Altså lige over stadion. Ja. Og der kommer et lyn også, og Højlund peger mod himlen. Ja. Kigger på Michael Oliver, peger op. Oliver han er sådan, ja okay, det må vi hellere. Ja. Men et par minutter forinden, der var det vildeste lyn der faktisk. Ja. Og det var der nogen, der fangede. Ja, og det gik viralt. Det Roadshow gik viralt. Sebastian Stabry gik viralt. Vi er en enhed her. Ikke? Ja, vi er så, men det er så fint. Et tweet, jeg skrev, jeg tog et billede af et lyn, og skriver, vejret er ret vildt i Ruhr lige nu, og tager så et billede af det her lynnedslag, som er lige uden for stadion. Senere hen er der sådan nogle lynmålinger, som har vist, at der var et sted lige ude på banen, altså lige ude på den anden side af tribunen, og det må være det, jeg har fanget. Ikke? Altså, vi taler 30, 40, 50 meter, 50, lad os sige 50 meter væk, ja. Fordi det er nogle brede tribuner, ja. Trods alt. Lige i talende stund har det her tweet, at det er blevet set af 985.000 mennesker, så vi runder nok 1 million, når vi er vågen i morgen, har fået 8 nye followers. Det er blevet retweetet 837 gange, jeg har fået 64 kommentarer på det, og det har fået 3.140 likes. 1.408 mennesker har været inde og besøge min profil, og 32.730 mennesker har trykket på tweetet. Det var ikke lige, hvad jeg havde forventet. Men vi skal lige fortælle historien omkring billedet, ja. Bare for en god ordens skyld. Fordi altså, antallet af folk, der bare har skrevet til mig, wow, wow, ja. Wow, fordi vi var imponeret over billedet. Lynene var der jo netop i lang tid forinden. Og vi skal jo dokumentere kampen, det er vores job. Jeg synes, det er sådan noget, man ikke nødvendigvis ser på tv, så jeg tænkte, lad os lige fortælle folk på Twitter, at det lyner ret meget. Og jeg forventede, der var mere på vej. Mm. Det tog jeg for givet, at der var. Så jeg tog kameraet frem og begyndte at filme. Mm. Og så kom der et lyn, som slår ned lige bag tribunen, som vi talte om. Ja, det kunne vi jo ikke se, det gjorde. Nej, det kunne vi ikke se, men vi kunne se, der kom et lyn. Der kom et glimt. Der kom et glimt. Ja. Og jeg fik det på film. Ja. Og så gjorde jeg simpelthen det, at jeg spolede i filmen, stoppede ved lynnedslaget, lige præcis den frame, hvor lynnedslaget var der, og så voldsomt ud, og så screenshotte jeg. Og så lagde jeg det billede på Twitter. Så jeg har ikke siddet og klikket i samme øjeblik på kameraet. Det havde virkelig været sejt. Ja, det havde været helt, og det er vanskeligt med en iPhone, vil jeg sige. Men prøv lige at tænke med de der 24 frames, ikke? Hvis du har taget 2 frames før, så er der ingenting ved. Nej. 2 frames efter, ingenting. Ja, præcis. Det lyner ikke. Det passer ikke. Det er løg. Jamen, det er altså, det er, ja, det er Delaney's Torsbys om igen. Der. Ja, fuldstændig. Ja, og så stak det jo bare fuldstændig af. Jeg lagde det på, og lige pludselig så begyndte det er jo ikke kun danskere, der har set det her. Og internet er fandme mærkeligt, ja. Må jeg bare sige. Der var en gut, der hed Cola Vole, som jeg var nødt til at blokere, ja. Fordi
at på alle svar, der havde været til mit tweet, der skrev han bare, "God, please give me money. God, please give me money. God, please give me money." Og det dukkede bare hele tiden op i min mention, og så håber jeg, at han får nogle penge på en anden måde. Så er der en profil, der hedder Oldham Weather, som fortæller mig, det er et fake billede, det der. Og der, måtte jeg nødt til at blive... Altså, han har slettet sit tweet nu, Oldham Weather-profil. Okay, ja, du fik lige sådan noget plads fordi, der. Og jeg sagde, fucking, fordi du skal kraftedeme ikke sige til mig, at det er et billede, jeg selv har siddet og taget på stadion, jeg fik. Hvad er det for en bedre videnhed? Og jeg er også blevet beskyldt for at bruge AI, som om jeg aner en kæft om, hvordan det virker, i forhold til at lave billeder med lyn på og sådan noget. Og alle mulige andre profiler, der har stjålet det der billede uden at kreditere, jeg kan ikke rigtig hisse mig op over det, det er internettet, det kan jeg leve med det, ikke? Alligevel tak til alle dem, der brokker sig over min manglende kreditering i 20's mentions, men stadigvæk, det er sådan, hvad det er, men altså, det var bare ret vildt. Så gik jeg på Instagram, det var slet ikke der, jeg har lagt det op, ikke? Jeg tror, jeg har fået 100 nye followers eller sådan et eller andet. Nu har jeg i hvert fald lige fået 3, siden jeg tjekkede sidst. Og jeg har 10 anmodninger fra folk, der har skrevet til mig på Instagram, som jeg kan tjekke. Jeg synes, vi kan tjekke dem sådan lidt live her. Marius Munk har skrevet, "International Roadshow, god kamp, fedt, det er en dansker." Så har en gut, der hedder Jalla, skrevet, "Follow Cristiano Ronaldo." Ja. Så har Ilham Junior, Ilham Dos Santos Gonsalves skrevet, "Follow back, tommelfinger op." Så har Mohammed Lutfi skrevet 433, grinesmiley. Jeg forstår heller ikke, det er dog, fordi 433 har brugt mit billede, tror jeg. Sign up har skrevet hej. Alex har skrevet, "Merci pour la photo, Hane." Hvad det så end betyder. Det sidste, jeg ved ikke, hvad Hane betyder. Nej. Men tak for billedet, forstod jeg, ikke? 0711 Talha har skrevet, "What a crazy picture, bro." En gut, der hedder F. Vendito, har tagget mig en story og skrevet, "Hitler, men Gundang Thor." Står heller ikke altså, der var mange, der brugte det der billede til at snakke om Thor. Ja, det forstår jeg godt. Men er jo ret oplagt. Men hvad Hitler, han skal så blande det billede for? Nej. Og så har skriver DC1010, "Sær skønne billeder, hast du genagt." Så skriver Sane, the photo posted on the 433 account, did you really take it?" Og så er der en, der siger et meget grimt ord, "Get a job." Ja, yeah, men altså, the fame and the glory. Ja, yeah. Så det var bare lige sådan, det var en lidt mærkelig oplevelse for Roadshow. Altså, jeg har to ting tilbage. Ja. To spørgsmål, som jeg mangler svar på. Mm. Fordi i gamle dage, dengang jeg ikke var på Twitter, og du var på Twitter, og var rigtig, også dengang var rigtig god til at være på Twitter. Når du så lavede et tweet, som fik 100 likes, så gav du kage. Ja, og det var mange år siden. Og det var dejligt. Ja. Så hvor er vi henne nu? Du kom godt nok og gav mig en cola, før vi skulle lave podcast. Men det kan vel ikke være nok med, hvad er vi oppe på, 3.000 eller sådan et eller andet? Ja. Skal vi lige forklare det der med de 100 likes? Det var for mange, mange år siden på Tipsbladets redaktion, hvor... Det var jo egentlig bare en undskyldning for at få noget kage, og for en tradition for, at vi skulle spise noget kage, ikke? Og så havde vi den der, men så var det stak lidt af, og det var sket for ofte, at mig eller en anden på redaktionen fik 100 likes, så det blev for dyrt i kage. vi spiser noget kage i morgenpynt. Okay, det lyder hyggeligt. Ja. Og det andet spørgsmål, som egentlig er det største af dem alle sammen, Jørg Kachelmann, er han begyndt at følge dig? Jeg har ikke tænkt mig, at han er på Twitter. Så det må vi se her. Jeg ved ikke, om Nakkelsen er begyndt, hvis han skal have noget værre input. Lad os, nu bliver der alligevel for meget snak om mig, synes jeg. Så nu tror jeg, vi siger tak for i dag. Vi skal lige huske at sige tak til alle jer, der har været så søde at komme forbi og klappe os på skulderen og sige tak for, at vi laver podcast dernede fra. Ja. Det har været helt overstrømmende, og vi er så taknemmelige. Ja, det har vi hørt rigtig, rigtig meget i West Park i dag. Ja, det må man sige. Ja. Men tak for i dag. Jamen, selv tak. Tak til vores partner Snickers. Tak til vores anden partner BMW. Tak til alle jer, der lytter med. Fordi det er nemlig, som du siger, det har været meget rørende i dag at høre altså alle folk, der er kommet og klappet op på skulderen. Og det er også meget sådan betydningsfuldt at høre, at vi har været lydtapet til så manges EM-sommer, også dem, der er hernede i Tyskland. Og det vil vi jo gerne være lidt endnu. Danmark er ude, men Roadshow skal ikke hjem. Roadshow skal videre. Vi kommer med en episode igen i morgen. Og skal vi så ikke lige slutte med lige at høre Major Tom fra stadion?
Tak, fordi du valgte Mediano.